politiet? Ja, det kan jeg høre. Hej. Hej. Kommer med foden. Med foden? Ja. Jamen, det er kun et møde, jeg skulle have i dag, jo. Nej, det er en udsættelsesforretning. Det er en udsættelsesforretning? Ja, ja. Wow, mand. 1, 2, hvor mange? 3? Ja, vi er nogle stykker med. 4? Ja. Jeg fik at vide, at det var en fra socialforvandlingen med her. Det er det, jeg har fået at vide på brev her. Så du tror, du skulle have et møde i dag? Ja, det står det på min seddel. Okay. Men der kommer en ind, der kan fortælle om, hvad det er, vi har fået. Ja. Så kan han snakke med dig. Goddag, Marianne. Hvad hedder du? Ja, Morten Vibron. Det er mig, der har fået. Jamen, jeg har fået et brev, hvor det står, at det er et møde, jeg skal have i dag, hvor det er en socialforvandling, inden for socialforvandling dermed. Nej, så du har fået et brev, hvor der står, at socialforvaltningen de har fået at vide, at vi kommer for at sætte dig ud af den her lejlighed. Det passer ikke. Ja, men jeg har en kopi af brevet. Jamen, jeg har også et kopi, ja. Ikke også? Ja. Hvor det står, at det er et møde, jeg skal have i dag, så det er ren løgn, hvad du kommer med. Ja, det er det. Men jeg har ham, vi kalder rekvirenten med, som repræsenterer udlejeren. Hvem er udlejeren? Ja, dem du har en lejekontrakt med. Dem, der ejer det her sted. Vestergårdens venner. Er det Vestergårdens venner? De har solgt det her sted til en anden. Ja, men det er egentlig ikke meningen. Du stiller så mange spørgsmål om alle de her ting. Det vi er kommet for, det er virkelig fri, at vi har fået oplyst, at du ikke kan betale husleje. Og det har du fået et varsel om, at du skulle inden 14 dage, og den har du så ikke betalt. Og så har udlejeren... Altså, det er jo udlejeren, det har brudt lejekontrakten. Ikke også? Og det er fjerde gang, de gør det. Ja. Og det er fjerde gang, hvor I kommer og siger, nu skal jeg bare ud. Ja. Ikke også? Og de har låst sig ind, de har forbrudt sig. De er rigtig meget korrupt. Ja. Og det hjælper du dem med. Ja. Og det har du ikke hjemmel til. Nej. Ikke også? Vil I så med fysisk vold få mig ud her så? Jamen, Marianne, vi er jo enige om, at du ikke har... Jeg forstår på dig, at du er enig i, at du ikke har betalt husleje. Ja, det har jeg. Det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Fordi de lukker bare for varm, ja. Lys og vand. De har ikke engang, også da jeg betalte husleje, ikke også, der har de ikke engang, åbent for varmen. Ja. Ikke også, de har låst sig ind her, ja. Ikke også, med politi, og hvor de går ind, og laver fysisk vold på mig. Ikke også, og det her, det er ren korruption. Ja. Det her, det er så kriminelt. Og det er jo helt vanvittigt, at hvor mange mænd, 2, 4, 5, og jeg har 12 rygskader i ryg, på grund af den udleje, som du repræsenterer her. Ja. Ikke også? Og det synes jeg er ret vildt. Ja. Marianne, ikke også? Men jeg forstår på dig, du er enig i, at du ikke har betalt husleje. Jeg kan også forstå på dig, at du har fået at vide, at der skulle være det her møde. Nej, ja, et møde med en socialforvandling. Hvor er socialforvandlingen henne? Jamen, de har bare fået at vide møde der, eller de vælger selv, om de vil komme. Altså, det var det, politiet kom. Ja. Nogle rigtig søde politi forleden, her i sidste måned, ja. Hvor de kommer og siger, at det kommer en her. Ja. Ikke også? Og min advokat var beskikket og så videre. Men jeg har ikke fået nogen advokat. Nej. Ikke? Så du bryder reglerne. Ja, nej, du er kriminel, kære. Man får heller ikke automatisk en advokat. Men du har også fået nogle breve om, at du havde 14 dage til at betale. Ja, men jeg har jo, ved du hvad, jeg har haft en advokat, der har skrevet til de her udlejere. Ja. De har bare ikke responderet. Nej, så du har ikke betalt heller inden for de der 14 dage, du fik til det? 62.000, nej, det kunne jeg ikke. Jeg er førtidspensionist, ja. Ikke også? Ja. Og jeg har jo gerne ville betale husleje, men de lukkede jo og slukkede og sagde, at nu var det bare ud af klappen, ja. Fordi det her, du skulle lukkes, og så blev det solgt. Ja. Ikke? Hvem er de nye ejere? Ja. Men Marianne, så er det sådan, når man ikke har betalt... Og man også har fået de varsler, og det forstår jeg på dig, at du har. Og så bliver man sat ud af sin lejlighed. Skal I så beholde alle de her ting nu her? For jeg kan jo ikke... Det kan vi lige tage gangen i gang af i virkeligheden, at politiet vurderer, om der er noget, der har en værdi, så det i virkeligheden skal... Det eneste, det har en værdi, det er min guitar. Ja, og ellers så kan man egentlig sat ud, og så bliver tingene kørt herfra af udlejeren. Af Vestergårds venner? Ja. For du har fået de varsler, du skal, du har fået mulighed for at flytte dine ting, og det har du ikke gjort. Wow. Så vi er kommet dertil, hvor ja, nu bliver du så at sige sat ud af lejligheden, som det hedder, og så bliver Vestergaards venner ved advokaten, så sat i besiddelse af den, så det er deres, og så har de i virkeligheden ret til at rydde op det, der er tilbage. Og selv det sidst. I struer, der kom igennem min væg, for at stjæle alt, hvad jeg ejer. Ja. For en korrupt svindeldom frimur. Ja. Og dem, der ejer det her, eller har ejet det, har styret det, de er også korrupte frimor. Ikke? Er du også frimor? Nej, det er ikke. Men det er virkelig en gang i det. Så, okay. Så det er det, vi skal videre med nu. Så du skal i virkeligheden tage sko og
og jakke på og gøre klar til at tage herfra, og så vil politiet vurdere, om der er noget, der skal tages med, eller om det så også bliver tilbage til udlejren. Er noget, du har pakket med nu? Ja, det bliver nødt til, ikke også? Men jeg er meget, meget, meget dårlig til fods, fordi jeg har så ret mange. Og jeg var faktisk ved at dø her sidste uge, ikke også? Jeg havde vand i lunger, så jeg måtte tilkalde Falk, ikke også? Men jamen, det er jo ikke andet at gøre end at pakke mine ting, og så, hvad hedder det nu? Hvordan tilbrejder det så, som du pakker? Jamen altså, jeg bliver bare nødt til at have lidt tøj med, ikke også? Og ja. Så gitaren der? Jamen, den kan jeg ikke bære. Ikke, jeg har ingen kraft, jo, altså, jeg kan prøve at tage den med, ikke også, men ikke, jeg bliver nødt til at, ikke også, vil I ikke bare give mig 5 minutter, at jeg lige kan pakke sammen, altså, det må I skal kigge på, hvad jeg laver herinde, ikke også. Vi skal sikre, at du ikke begynder at forskans derhenne, så du må godt pakke dine ting, men vi kommer ikke til at gå ud og lade dem stå. Nej, okay, jeg skal lige tænke mig om, ikke også, i den der, det skab der forneden, der er det